Vi vil bevise sætningen for sumreglen for differentialregning. Og sætningen er følgende. Hvis funktionerne f og g er differentiable i x0, så er funktionen f plus g differentiabel i x0 med differentialkvotienten f plus g mærke af x0 er lige med f mærke af x0 plus g mærke af x0. Og vi har lavet en parabel, der viser de to punkter. x0, f af x0 plus g af x0, og punktet x, f af x plus g af x. Og dertil sådan, har vi lavet en sekant, der skærer i de to punkter, og en tangent til x0. Og vi vil også komme ind på den her brøkregel, som vi bruger senere i beviset. Vi har også nogle forudsætninger for vores bevis, for at f og g kan være differentiable i x0. Og for at x skal kunne nærme sig x0, så skal f af x minus f mærke af x0 divideret med x minus x0 nærme sig f mærke af x0, for at x kan nærme sig x0. Og det samme her gælder altså for funktionen g. Og under differentialregning, der bruger man tretrinsreglen, som består af 3 forskellige trin. Og det første trin, trin 1, det er, at vi vil opskrive et udtryk for sekantens hældning. Og da sekanten er en ret linje, så bruger vi topunktsformen til at finde et udtryk for a, som altså siger, at vi skal tage y og trække y0 fra og dele det med x minus x0. Og as, det er altså hældningen for sekanten. Og hvis vi nu skal overføre det til vores graf, så kommer hældningen på sekanten til at se sådan her ud. As y, det var f af x plus g af x, som grafen også illustrerer her. Her det er y-værdien, og det er x-værdien, der hører til. Og så trækker vi den anden y-værdi fra, som er y0, f af x0 plus g af x0. Og alt det her, det skal vi så dele med x minus x0. Og nu har vi et udtryk for sekanthældningen. Og det næste trin i beviset, det er trin 2, hvor vi skal omskrive sekanthældningen. Og vi starter så med, at vi skal ophæve den her minusparentes. Og det gør vi altså bare ved, at alle ledene herinde, de her to, de skifter fortegn i. Så har vi ophævet parentesen. Så vi skriver her, at det her led forbliver altså det samme. G x. Og så skifter det her til fortegn, så at i stedet for plus f af x0, så bliver det så bare til minus. Og det samme sker herover. Og så er parentesen altså ophævet, og vi skal stadig dividere det x med x minus x0. Og det næste trin, det er, at vi nu kan samle de led, der er med f, og de led, der er med g, for sig, fordi at det altså er at det altså er led, som de frit kan rykkes rundt. Og derfor så kan vi omskrive det til, at det bliver Nu er vi nået til anden del af trin 2, hvor vi så skal samle g i den ene ende og f i den anden ende. Og det kan vi gøre, fordi at det bare er led, så vi kan rykke dem frit rundt. Så kommer den altså til at se således ud, at f af x minus f af x0 lægges sammen med g af x
minus g af x0. Og det dividerer sig så stadig med x minus x0. Og nu skal vi så nå til det, hvor vi så kan dele brøken op i 2. Og det kan vi på grund af vores brøkregel, som siger, at a plus c divideret med b også kan deles op til a delt med b plus c delt med b. Det betyder altså, at vi kan dele vores brøk op, sådan så at den bliver til 1 med f og 1 med g, sådan så at det bliver den her brøk, f af x, minus f af x0 over x minus x0 plus g af x minus g af x0 delt med x minus x0. Nu er vi nået til tredje trin i beviset, hvor vi skal finde grænseværdien for sekanthældningen for når x nærmer sig x0. Og ved at gøre det, så skal vi udnytte, at grænseværdien er en sum, at den her sum, det er det samme som grænseværdien af hver sum for sig. Så vi tager et led for sig, det her led og det her, og finder grænseværdien for dem, og lægger det sammen til sidst. Og ud fra vores forudsætninger ved vi, at fordi at f og g er differentiable, så gælder det her f af x minus f mærke af x0 delt med x minus x0 vil nærme sig f mærke af x0, når x nærmer sig x0. Og præcis det samme gælder for g, at når g er x minus g mærke af x0 delt med x minus x0 nærmer sig g mærke af x0, så x nærmer sig x0. Og så fordi at vi skal lægge de to grænseværdier sammen, så får vi at f mærke af x0 plus g mærke af x0, det gælder så for x nærmer sig x0. Så når x nærmer sig x0, så gælder det her, så bliver det grænseværdierne. Og det er vores sætning til at starte med, at vi har bevist her. Så når f plus g er differentiable i x0, så har den de her differentialkvotienter. Og så har vi bevist sætningen.